Tak for opbakningen. Tak fordi I kom. Det er... Jeg håber, I vil tage drikkevarer og så videre. Der er øl. Alle kan... Vi skal have en skål lige om lidt her. Op og hente en øl. Op og hente en sodavand. Tag et glas champagne. Så skal der skåles. Ej, hvor er det vildt.